topopgør fredag aften i Frøs Arena, hvor ligaens nummer 2 Sønderjyske tog imod ligaens 1'er fra Herning. Her er vi 5 minutter ind i opgøret. Sønderjyske i powerplay, kvikke kombinationer, og så er det William Hawk, der gør det til 1-0. 9 minutter senere, heldet tilsmilet Sønderjyske her. Pukken ender nemlig på skøjterne af finske Rikula, men det er Anders Biel, der bliver noteret for 2-0 til Sønderjyske. Her kort inden i anden periode. Herning svarer godt tilbage. De havde de fleste chancer, og den her sat flot ind af Morten Poulsen. 2-1. 3 minutter senere vil Mathias Form også være med. Tager den godt med sig der, pukken, og 2-2 en realitet. Og Herning pressede på for en 3-2-føring, og havde det ikke været for en velspillende Patrick Galbraith, så havde de været i front, men i stedet så er det altså Max Tjernstrøm, der her 2 minutter før luk på anden periode gør det til 3-2 for Sønderjyske. Herning skulle satse alt i tredje periode, men det blev aldrig rigtig farligt. Til gengæld er herren her farlig, satte både sæsonmål nummer 14 og 15, Charlie Combs. Den sidste ned i det tomme mål, og så vinder Sønderjyske altså 5-2 over Herning Blue Fox. Andet akt imellem de her to mandskaber spilles lørdag aften i Kvik Hockey Arena.